Så man kan op til. Det kan man gøre. Jeg vil gerne byde jer. Jeg vil gerne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til næste foredrag. Som hedder på kørekort til livet. Og udgangspunktet er jo selvfølgelig Martinus Åndsvidenskab. Mit foredrag er jo sådan, det har jo været en dialog mellem Jan Langkær og mig, og når Jan han ringer og spørger mig, Peter, vil du holde et foredrag, og så er der jo som regel højt til loft, og så spørger han, er der noget, du interesserer dig for i tiden, eller er der noget, du brænder for lige nu, eller som du gerne vil holde foredrag om, og det spørger han som regel om, men sidste år så ringede han til mig og spørger, du er jo kørelærer, så kunne du ikke tænke dig at holde et foredrag om det tema, der er i dit arbejde? Fordi at der er jo nogle paralleller til det at tage kørekort og det at ligesom at føre sig selv succesfuldt gennem livet. Og det har jo også det, når man interesserer sig for Martinus' værker, så ser vi jo, at han siger omkring det, at vi får en form for teoretisk vejledning i love og regler, så vi kan komme i kontakt med universets grundtoner, som er kærlighed. Så hvis vi oplever noget disharmoni, så er det fordi, vi bevæger os væk fra det her faktum. Og jeg gik og tænkte lidt på det, og så sendte jeg en sms for det efter, og sagde, at det var da en blændende idé. Og så voksede der jo sådan efterhånden lidt frem, og jeg kom i tanke om nogle eksempler fra mit kørelærerliv, og sådan netop det, at det har en teoretisk pendant, og det har en praktisk pendant. Fordi det med at kunne læse et søkort, kan man ud fra det søkort føre skibe eller sejle med skibe, navigere med skibe, det kan man ikke. Man må lære sig en hel masse praktiske ting også. Og sådan er det her i det her tilfælde også. Jeg fandt jo ud af, at der var mange paralleller, så der var mange principper, jeg faktisk brugte i min hverdag, når jeg arbejder som kørelærer. Og man må sige, at i mit fag er der måske sådan lidt mere paralleller til åndsvidenskaben, end der er i mange andre fag, men ellers så vil jo mange, som arbejder med mennesker, vil kunne ikke genkende til meget af det, jeg siger her. Det er altså bare ikke så tydeligt, fordi der ikke er den teoretiske og praktiske del. Og der er også et par andre ting, som er vældig, vældig sjove, som jeg fandt ud af. Som sagt er der jo en masse lovmæssigheder i tilværelsen, og når vi ikke er klar over dem, så kommer vi tit på tværs af livets grundtone og kommer i afveje, kommer til at køre i grøften i den ene side eller i den anden side, og nu taler vi så om, hvis vi kommer rigtig galt langt væk fra livets grundtone. Men ellers så kan man jo komme ud i uheld, større eller mindre. Så jo mere man får integreret disse ting og lovmæssigheder i sin karakter, faktisk er det jo, og i sin moral, jo mere er man jo i stand til at kunne føre et bevidst liv. Og når jeg så tænker på som forældre til to børn, og det vil I jo formentlig alle sammen kunne nikke genkendende selv, dem af jer, der har børn, at man vil jo så forfærdelig gerne ligesom føre dem ind i den rigtige livsmåde. Og kan man det? Ikke altid, som man selv ønsker. Men man kan jo gøre det så pædagogisk, at man kan føre nogle af principperne ud i ganske, ganske små overskuelige enheder, som de kan overskue i den alder, de nu har. Men den livserfaring, man selv har, kan man overføre den til sine børn? Nej. Det kan man ikke. Så livet er lidt learning by doing. Ja.
Det er et spørgsmål om at få sig nogle erfaringer, og når man så ser, at der i den erfaringsmasse er nogle paralleller, og man kan sætte det ind i et univers, hvor der er en vis systematik, så er man godt hjulpet. Fordi så har man selv begyndt at overtage føringen i sit liv. Og så lever man mere bevidst. Og i den her teoretiske vejledning, som jeg jo så tænker på her, og som vi samles om, det er selvfølgelig det tredje testamente, og det her foredrag er måske mere rettet til nogen, som ikke kender Martins værk så godt, som I gør. Men nu må I så bare følge med her, og så kan I se og ringe lidt af de små ting, der er rundt omkring jer. Men der er jo i kristendommen tre epoker. Der er det gamle testamente, som var jødernes religiøse grundlag, og der er de 10 bud fra Sinai-bjerget centrale. Ægteskabet var et must. Men der havde Moses jo så en meget central rolle i det, at han jo proklamerer, at der kun er én Gud. Det var nok noget af det vigtigste i hans gerning. Det var at samle alle de spredte naturreligioner, som var, hvor der hvor disse mennesker tidligt i historien har søgt vejledning. Fordi det siger Martinus er en del af, af vores udvikling. Det er at søge vejledning, fordi at specielt tidligere i livet, er livet så hårdt og ubarmhjertigt. Det er præget af stor kamp, det er præget af overlevelse, det er den stærke, der overlever, og den svage, der dør. Og i dyreverdenen er det jo sådan, at hvis to dyr kæmper om at spise det tredje, så er det den største vinder. Og der er meget ubarmhjertige forhold. I parringsakten er det sådan, at to hanner kæmper om retten til parring af hunderne. Og der er ikke noget med, at hunderne står og vælger. Det er simpelthen den, der er den stærkeste, der vinder. Så vi har jo en meget, meget voldsom, et voldsomt univers, en voldsom tidsperiode, som vi så langsomt bevæger os ud af, og vi bliver mere humane. Men de her lidt hårde livsvilkår, der siger mennesket, der siger Martinus i logik, at vi har ligesom en iboende indre trang til at søge løsninger, søge vejledning i, hvordan vi kommer ud i en bedre livsbane. Og som sagt er kristendommen jo sammensat af tre testamenter, og vi har fra Moses side kun én Gud, og vi har det sidste, det er, at datidens moral hed øje for øje og tand for tand. Og det var et kæmpe humanistisk skridt fremad, fordi klaner dengang, som ofte kæmpede mod hinanden, det var sådan, at hvis man tog livet af en fra den ene klan, så tog de tit livet af 2-3-4 stykker fra den anden klan. Så det her var en hævelse af moralen. Og Jesus sendte hans virke på jord og gav anledning til det nye testamente, hvor han så, der kan man se specielt i bjergprædiken, gør meget tydeligt til rede for, at vi skal tilgive. Det er ikke øje for øje og tand for tand, men vi skal tilgive hinanden, og vi skal forsøge forståelse imellem hinanden i konflikter. Og det var så et stort fremskridt. Vi skal al kærligheden, vi skal tilgivelse, og vi skal tilgive mange, mange, mange gange, fordi han giver jo stadigvæk på en trosorienteret måde. Han giver jo ikke den fulde forklaring, som Martin jo fik fortalt om, at han skriver jo også, eller han siger senere nedskrevet, at I kan ikke bære det hele nu, men der kommer talsmanden den hellige ånd, så det behøver jeg ikke at fortælle om, det har Martin fint fortalt om. Så kommer Martinus og siger, at, og det er jo da i hvert fald et provokerende postulat, han siger, at logik er lig med kærlighed.
Og det må man sige, er jo et stort opgør med trosinstinktet. Fordi at han siger, at troen skal erstattes af viden og analyse og logik. Og derved kommer vi så tættere på det, der hedder, som jeg i begyndelsen kaldte livets grundtone, som er kærlighed. Så der er et vist system i det, præcis ligesom vi ser i videnskaben. Der er vældig, vældig meget systematik til rådighed, der bliver anvendt, der bliver analyseret, der bliver konkluderet. Og selvom videnskaben jo i hvert fald fornægter, at der er en åndelig tilstand til stede, der ses små dele af det naturvidenskabelige miljø, som bevæger sig den vej, men langt, langt hovedparten fornægter åndelig tilværelse. Guds ånd over vandene, der ser man jo selvfølgelig, at vi bevæger os fra mørkere til lysere og lysere tilstande, og vi ser selvfølgelig i det her symbol, at der hvor vi har vores jordklode, der er vi influeret af de her tre epoker, som jeg jo nævnte, at den mørkeste, vi har jorden her, og vi bebor, vi er påvirket af tre tankeklimaer, som selvfølgelig er den sidste del af det gamle testamente. Vi har det nye testamente, som jo er det langt, langt mest dominerende tankefundament i hele jordens bevidsthedsklima lige nu. Men vi har også den nye verdensimpuls, som man kan sige det bredt, og det er jo her, man så ser Martinus i spidsen for det. Men vi ser jo den impuls jo mange andre steder end i selve Martinus' værker. Vi ser jo rigtig mange humane initiativer, vi ser mange humane bevægelser, hvor Martinus jo selv ofte nævnte eksemplet med Røde Kors. Men vi har jo rigtig, rigtig mange humane bevægelser, som i deres eksistens ønsker at støtte andre verdensdele. Jeg er selv interesseret i sproget Esperanto, som jo vil have mål at samle hele menneskeheden i fred og fordragelighed i forhold til et sprog. Og vi ser forskellige initiativer. Man må så sige, at det ikke er alle sammen, der er lige lyse. Vi ser jo verdenskriser, som vores miljøklima i øjeblikket, som må sige, at det jo på en mørk måde er med til at skubbe hele menneskeheden i en samlet retning, fordi at vi jo skal forstå, at vi skal tænke globalt. Og hele den store naturkatastrofe, der skete i Australien for nylig, der må man også se her, at det er med til at flytte miljøbevidstheden i Australien. At der sker en kæmpe katastrofe. Det tror jeg nok, man helt, helt 100% sikkert kan sige. Og det var der i hvert fald en journalist, der gjorde meget rede for, at der blev ændret rigtig meget på det tankesæt, der var omkring hele miljøkatastrofen. Og det er jo det, der tit skal til, desværre. At vi har en masse forfærdelige hændelser, som giver stor lidelse, og det er det, lidelsen, der bevæger os i den rigtige retning. Vi har Martinus' hovedsymbol, hvor vi ser, at vi jo har det, som vi udviklingsmæssigt, kan man sige, har som status i øjeblikket, at vi er på vej ind i en lysere fase, men vi faktisk, hvis man skal være så præcis som muligt, så må man sige, at i forhold til det, der venter os, så er vi på et meget, meget lidt udviklet stadie. Der må man sige, at her er man jo meget ansvarlig for sin egen udvikling. Så man kan sige, at man er sin egen lykkesmed. Man er sin egen lykkesmed, så man kan sagtens helt individuelt, og det er jo det, Martinus så tydeligt slår til lyd for, det er, at vi står på vores egne ben, vi tænker selv, og vi skal lære at analysere, men vi skal tænke selv. Vi skal ikke trække os ind i gruppesammenhæng og være afhængige af en flok, som leder os. Så individualismen er en rigtig god ting,
Og når den sker naturligt, så følger der jo en positiv moral med, som har det at gøre, at man også tænker fornuftigt og human på sine medmennesker. Og der har vi jo verdensgenløsningsprincippet, som selvfølgelig er meget centralt i den her form for vejledning, som jeg omtalte før. Det, at mennesket på grund af hårde livsvilkår, og man kan sige, det er jo sådan noget, der starter faktisk i den sidste del blandt dyrene, at der bliver en trang til at søge vejledning. Og man ser jo også, at det, Martinus siger, er jo meget sjovt, at i dyreriget, der hvor de rigtige dyr, han har sagt, dominerer i den del af udviklingen, der deler han det faktisk i to. Sådan at de dyr, der lever vildt, er i den første del, og den sidste del er domineret af dyr, som er tæt på mennesker. Så jeg vil jo ikke sådan argumentere for, at det er vældig, vældig fornuftigt at have hunde, men altså de dyr, der er tættest på mennesker, det kan være trækdyr, og det kan være alle mulige andre dyr, men de lærer faktisk rigtig, rigtig meget. Og det er jo selvfølgelig tillært viden. Og jeg kan da huske en historie, hvor jeg blev utrolig imponeret. Jeg var sammen med nogle venner sted i Jylland, hvor vi overnattede på sådan et eller andet, vi fandt på nettet. Og så var der en vældig hyggelig vært, og så viste han lidt rundt. Og han havde en pony, så der var nogle af børnene der fik sig en tur på en pony, så det var de jo rigtig glade for. Så havde han en hund, og han fortalte lidt om den hund. Og han sagde, at han kunne sige til hunden, at den skulle passe på huset. Og så kunne han sige, at den skulle sidde på dørtrinet. Og han kunne sætte en indkøbspose ved siden af, og der kunne lægge koteletter øverst i gennemsigtig plastik. Og så sagde, passer på huset. Og den rørte intet. Og han kunne altså skruerne på, at der kom ingen ind i huset. Altså så, og han fortalte også, at de havde haft, der var en kat, der havde boet inde i laden ved siden af, og den havde haft killinger. Og så havde der været en stor familie med mange børn, og killingerne var så store, at de fik lov at lege med, børnene fik lov at lege med killingerne, og de tog dem jo med rundt. Og han fortalte, at de legede med de der killinger en hel dag, og hunden den susede fra den ene til den anden og til den tredje, og holdt hele tiden øje med, hvor mange kærtekillinger der var, at der ikke var nogen, der blev væk. Og da de kørte, så faldt den fuldstændig pladask om, og sov i mange, mange timer. Så man må sige, at det er jo ganske overraskende, altså, hvad man ikke kan se. Der sker selvfølgelig en tillæring. Det er jo klart, altså, meget imponerende. Men vi bliver vejledt ud fra det her symbol, som jeg selvfølgelig viser, at vi har en renere og renere form for forklaring af guddommen. Vi er influeret af primært to impulser. Vi har dyrerigets impuls her, og jo tættere vi kommer frem, og der kan man jo så se her, vi har impulsen fra det gamle testamente, det nye testamente, og fra det tredje testamente, som Martinus af Færgen gør. Så efterhånden, som udviklingen går, sagde Jes Arbe også i går, der tilpasses udviklingen, moralen i det givende udviklingstrin, som der er på jorden. Og som det sidste af de foregående symboler, er der en række lovmæssigheder i forbindelse med heligprincipper, det har jeg så. Så siden 1950 har vi set, at der har været en stor, stærk videnskabelig udvikling i samfundet. Så videnskaben har udviklet sig meget stærkt, har kunnet katalogisere og decifrere rigtig mange fysiske, praktiske ting. Og så har vi så her, hvor vi ser, at de følgende hovedprincipper, som jeg ikke går detaljeret ind i, men for at understrege, at Martinus' åndsvidenskab er videnskab på et åndeligt niveau. Og det er derfor, at hans værk er så omfattende, som det er. Og vi ville ikke som menneskehed være modne til at modtage disse tanker, hvis vi ikke havde haft naturvidenskaben.
Den har forædlet os, den har skærpet os, den har motiveret os for at skabe en fysisk udvikling i samfundene med gode boliger, gode produktionsforhold, i hvert fald i forhold til, hvad der har eksisteret tidligere. Så af de følgende 8 hovedprincipper, som Martinus siger, der eksisterer, der findes mange andre, men de er mere eller mindre underprincipper under disse 8 hovedprincipper. Det er kredsløbsprincippet, det er polprincippet, det er perspektivprincippet, stof- og livsenhedsprincippet, forældreprincippet, sult- og mættelsesprincippet, talentkerneprincippet og sidst bevægelsesprincippet. Ud fra disse 8 overordnede analyse felter områder, der går han ind og forklarer rigtig, rigtig detaljeret, hvordan hele hans åndsvidenskab fungerer. Så i mit arbejde har jeg set en samfundsudvikling, som har mange paralleller til andre dele af samfundet og til vores samvær med andre. Og jeg betragter mit fag som socialiseret. Det vil sige, at det fungerer som en understøttende funktion i samfundet. Og det er der forskel på, når man ser, hvordan vores samfund fungerer. Og den udvikling, der er sket i mit fag, kan man sammenligne med, hvad der er sket i andre dele af samfundet. Og når jeg siger, at mit fag er socialiseret, så er det jo et fag, som ligger på linje med en understøttende funktion i samfundet. Og det er jo også sådan en reminiscens af Jesus' budskab, at han appellerede til, at vi havde et godt sundhedsvæsen. Det er jo trukket ud fra lignelsen om den barmhjertige samaritan, at vi skal tage vare på mennesker, som ikke selv er i stand til at klare sig selv. Det kan være på sygdom, det kan være på grund af alder eller af forskellige årsager. Det er jo noget af det vigtigste fundament i den humane tænkning. Det var noget, som munkene tog sig af i det tidligere kristne samfund. Men når jeg siger socialiseret, vil det sige, at man kan se på forskellige områder i vores samfund, at hospitalsvæsenet er socialiseret, tandlægerne er socialiseret, nu er Christer her jo godt nok ikke, men tandlægerne gør jo så i hvert fald sjældent det, at de står uden for klinikkerne og deler bolser ud til børnene. Altså, de gør det modsatte, og det er det, jeg mener med socialiseret. De arbejder for at så at sige, og ikke ødelægge deres eget område, men i hvert fald for at minimere deres eget område, fordi de tænker, at patientens behov skal være i centrum. Så kan man sige, at der er en del af handelslivet, som helst ser sig fri for at være socialiseret, fordi så synes de bliver underlagt mange regler, og det kan jo også være rigtigt nok. I hvert fald er det sværere at socialisere handelen, fordi at den foregår internationalt. Det kan det være sværere at, kan man sige, lave stærk lovgivning inden for et enkelt land, fordi så harmonerer det ikke med internationalt handel. Og man kan se, at vi er underlagt et princip, som hedder livsenhedsprincippet, som jeg nævnte før, som en af de 8 hovedprincipper, at vi har, så at sige, enheder ind i andre enheder. Det vil sige, at når man ser spiralkredsløbet, så ser man, at og hovedsymbolet, så ser man, at der er forskellige inddelinger. Det vil sige, at vi som mennesker har organer under os, som vi har ansvaret for. Så det vil sige, at vores livsførelse, vores sundhedstilstand har vi jo et stort ansvar for. Hvis vi misligeholder den, så går den forkerte vej med helbredet. Og der er mange, mange celler, organer og i sidste ende atomer og endnu mindre enheder, som er meget afhængige af vores livsførelse. Og vi er også, hvis vi kigger den anden vej, så er vi også afhængige af et sundt miljø på hele jordkloden, så det er sådan en form for sammenhæng. Og hvis vi ser på menneskets virke i samfundet,
så kan det sammenlignes med de funktioner, vi har i kroppen. De tydeligste er, det er, at vi har et sundhedsvæsen. Så hvis vi går længere ned i kroppens funktioner, så vil jeg sige, at vi har et renovationsvæsen, vi har et brandvæsen, vi har en politi, vi har en hærenhed, vi har kommunikation med alle mulige informationskanaler i kroppen, vi har postvæsen, transport og så videre. Det kan du godt snakke. Så er den sidste. Nej, postvæsen. Nå, der bliver der sendt beskeder rundt. Altså, så. Ja, det gør der jo, altså hvis vi... Jamen, det bliver væk. Hvad siger du? Ja, men altså, det er inde i kroppen, han snakker om. Ja, det er inde, altså, det er funktioner, vi har inde i kroppen. Ja, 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 ja. Så hvis vi brænder den ene finger, så bliver der sendt øjeblikkelig besked rundt i systemet. Og det, som så nogen tænker... tidligere, før vi nu fik Martinus til at fortælle os, at jorden er et levende væsen, så er der faktisk filosofer, som har nærmet sig den erkendelse. Og Teilhard de Chardin fra Frankrig, han var munk, og han skrev faktisk nogle vældig, vældig kloge ting om det med, at vi var enheder inde i enheder. Og han skrev en bog om den, og så vidt jeg lige husker nu, så fik han ikke lov at udgive den, men den udkom efter hans død. Fordi han spurgte, som den loyale munk han var, så spurgte han sin overordnede om lov til at udgive den, og det accepterede de ikke. Men det blev så udgivet efter hans død. James Lovelock fra England, som, så vidt jeg lige ved, at stadigvæk lever. Han har også skrevet mange banebrydende ting, og han argumenterer for, at der bliver sendt bevidsthedsmæssige beskeder rundt i samfund. Hvis en idé opstår et sted, og det er jo egentlig den stråleform i materie, han taler om. Han taler om dyrearter, som over meget lange afstande faktisk kommunikerer med hinanden. Hvis en gruppe af en dyreart finder ud af noget nyt, så ser man på andre øer, som de ikke har kontakt med, at de opdager faktisk nogle gange ting ret hurtigt efter. Og det er faktisk stråleform af materie, han så egentlig argumenterer for, uden at vide det. Og Peter Russell fra USA har også skrevet om jorden som et levende væsen. Og som kørelærer, så har jeg jo et ganske lille univers, en lille målestok, som også har et sammenhæng med forstyrrende. Og det er jo min opgave efter den første og elementære undervisning at finde elevernes svageste sider og hele tiden finde steder og situationer i trafikken, hvor disse sider bliver tydelige for eleven, så de bliver rettet og eleven i sidste ende styrket. Og kan man drage andre paralleller? Det kan man vist godt. Altså, nu er jeg jo sådan en lille, lille bitte repræsentant, men jeg synes jo her, at jeg kan tage forsynet i hånden og sige, mig er forsynet. Vi gør og laver noget, som minder lidt om hinanden. Men jeg vil lige sige, at ligesom musen og elefanten, de går broen, og så sagde musen, hold op, hvor det knirker det her. Så... Ja, det er vist mig, der er musen her. Men altså, i mit univers, så er der det, som jo ifølge lovgivningen inddeles i meget, meget nøje former for vejledning af eleverne og af alle trafikanter. Så vi har sådan en vis graddeling af noget. Vi har først advarselstavler. Vi har forbudstavler, er vi ude i en lidt skarpere signalering her, det er vi, og vi har påbudstavler, kan vi finde paralleller til, hvordan vi skal agere i livet, og
hvordan ting er tilrettelagt i vores kultur. Vi har i hvert fald meget tydelige grænser for, hvornår noget er forbud, og hvornår noget, der er påbud, og noget, der advarsler. Og nu tager jeg bare det vældig generelle. Så må man så se her, at her har vi en statistik over trafikulykker med dødsfald. Og som I kan se, så er det sådan, at der det her gik lidt op og ned, så havde man ikke tid til at tælle færdselsuheld under den anden verdenskrig. Og så kan I også se her, at der er kommet flere og flere biler. Og den her statistik vil jeg jo våge at påstå, kan generaliseres ind i andre områder. Og det toppede i 1971, og det var det år, jeg tog kørekort. Og og den generelle indstilling var så... Man er virkelig sammen med forsøg. Ja. Det var godt, du tog det. Og den generelle indstilling, det var, at... de skal lige lære sådan lige lidt af det almindelige. Så lærer de det nok, når det kommer ud at køre. Så kan de lære det, kan de. Smak. Og var det et fornuftigt resonemang? Det, altså den kultur havde jo hersket i en hel del år. Og så begyndte de jo så faktisk at arbejde mere analytisk. Politiet nedsatte et udvalg, som begyndte at analysere, hvorfor uheldene skete, og hvordan de skete, og hvordan de implicerede parter havde ageret. Og vi har nu en analysedel, der bliver sat ind i det. Så var der jo en eller anden, der måske har kigget over sundet til Sverige. De er jo altid lidt skarpere derovre, der er sådan noget der. Så han havde så foreslået, at man skulle have sikkerhedsseler i biler. Og de kom der. Og de bilfri sundhed, det var også der. Det var også der, ja. Men ja, Ikke i starten. Nej. Der tog man det på. Her blev alle bilister tvunget til at bruge sikkerhedsseler. Hjælp det. Ja. Så kan I se, altså der må nogle gange hårde midler til, som ikke nødvendigvis altid er så. Men Peter, det var da kun en ny bil, der var sæler. Også det var de gamle biler, vi behøvede det ikke. Ikke i starten, det ville jeg ikke. Nej, i starten, men det kom. Altså... jeg var selv imod, jeg var ikke klogere dengang. Det kan godt være, at der kom en ny bil. Det er, at du sidder også lidt. Jo, det er ikke så stærkt. Men det kom et par år senere, at så skulle alle have sæler. Og jeg kan huske, at min far fik installeret sæler, fordi... Og det havde den bil ikke, jeg havde. Den bil, jeg havde, den havde ikke sikker. Så kan I se, så nogle gange skal forsynet tage fat i nogle grove ting for at få ændret vores bevidsthed. Og så kan I se her det er der større og større krav til kørekort. Man skulle først på en lille lukket bane, og ligge og køre lidt rundt, og så skulle man have systematisk timer med underskrift fra elev og kørelærer, så man skulle have mange, mange flere timer. Jeg havde 5 køretimer, så fik jeg kørekort. Og nu skal man skal have 26 køretimer i dag, og jeg har jo ikke haft elever, der har bestået på det, så man skal have 10 ekstra. Så det vil sige, at man skal op på faktisk 30-35 køretimer for at få et kørekort i dag.
Ah. Og det er simpelthen også fordi trafikken er hurtigere, den er tættere, så der er altså også større krav. Jeg vil sige, at jeg tog kørekort i Jørgen, ikke? Og det var jo ikke meget trafik dengang, men det er der i dag, så det er jo helt påkrævet. Men har det hjulpet? Det må man sige. Det har i høj grad hjulpet. Og så kan man se, her griber samfundet jo ind og regulerer. Og der er jo ikke så stor forståelse i begyndelsen for det her. Og det arbejde, jeg også har som kørelærer, det er jo at tale med eleverne og motivere dem til en forståelse for, at det her drejer sig om, at vi alle sammen passer på hinanden. Og det vil jeg sige, at jeg føler meget stor forskel i den opfattelse og forståelse. Og nogen har jo den indstilling, når de sætter sig ud i bilen, så siger de, altså, jeg skal bare være helt sikker på, at jeg kører fuldstændig ordentligt og rigtigt. Der må ikke være tvivl om, at jeg gør det rigtigt. Det er den ene ende. Så har jeg jo også nogen, der altså, har et større ønske om at komme ud og ræse i en bil, og jo hurtigere, jo bedre. Og så kommer det andet i den anden række. Og jeg vil så også sige, at som kørelærer får man altså rigtig, rigtig mange forskellige mennesker ind og sidde ved siden af sig, og man har et ret tæt forhold til dem, og man når faktisk meget, meget langt ind i deres personlighed, fordi man sidder i intense indlæringssituationer. Vi har at gøre med, at vi skal møde til tiden, vi har penge involveret, så man ser rigtig, rigtig, rigtig mange nuancer. Rigtig, rigtig, rigtig mange nuancer af andre mennesker. Og jeg har jo sådan haft det på den køreskole, hvor jeg har arbejdet mange år, at min chef synes jo, at jeg skulle tage mig af alle de specielle elever. De andre kørelærer fik ligesom dem, der var midt imellem. Jeg fik jo dem, der enten krævede specialundervisning, fordi de var meget velhavende. Jeg kørelærer i Gentofte, så det er jo den bedre del. Og så fik jeg den anden ende. Altså flygtninge og folk fra andre kulturer, som havde meget, meget svært ved at lære at køre bil. Så jeg så flere yderligheder end andre. Og jeg vil sige, at jo længere væk man kommer fra skandinavisk kultur, jo sværere har det været at allokere for, at vi skal passe på hinanden alle sammen. Meget forskel. Meget forskel. Det er der ikke mindre. Og er det det, at Martinus jo nævner det med indlæring, som jo selvfølgelig også skal nævnes, når vi har at gøre med at lære noget. Det er jo det, at han inddeler det i A, B og C enheder. Det vil sige, at når vi er på et A-niveau, så er vi på det sted, hvor vi bliver bevidstgjort om noget. Eller vi ringer til køreskolen, eller vi tænker, at nu tror jeg, at jeg vil til at lære mig noget andet. Jeg vil lære at tegne, eller male, eller spille musik, eller et eller andet. Jeg er blevet lidt træt af at vandre rundt i det, jeg plejer, så jeg vil gerne noget nyt. Så sætter man ind i A-niveauet. Når man så begynder at træne, så begynder man at tage køretimer, så er vi i B-niveau. Og når man har teoriprøven, så hele forløbet er sådan, man kører nogle timer, så tager man teoriprøve, og så begynder man derefter at træne til køreprøven. Så må man sige, at vi skal ind i et C-niveau, før man får køreprøven. Nu er det sådan tidsmæssigt set noget, der er lidt nemmere at overskue. Hvis man skal lære at spille musik, så taler vi jo om langt, langt større antal timer, eller hvis man vil være videnskabsmand, så kræver det også, at man sidder på sin fagdel i mange, mange, mange timer og lærer sig nogle svært tilgængelige ting. Men den A, B og C-viden, det er, at det er egenskaber, talenter eller anlæg i sin første begyndelse, der har været viljesagter, det vil sige, at vi går ud fra A-viden, og har udviklet sig til selvstændige former for funktioner, som vi kender vanebevidsthed, og er allerede i den tilstand at udtrykke som evne og talent. Og vi har det, som Martinus kalder en C-viden, hvor vi bliver kapable, vi bliver gode, vi bliver endda til genier, hvis vi vedligeholder den træning på et helt sublimt niveau. Og så er Martinus jo fortaler for begrebet reinkarnation. Det er meget centralt i hans forfatterskab.
Og der må man så sige, at der kommer A, B og C indlæring ind i et, kan man sige, bredere og mere forståeligt perspektiv, fordi at alt det, vi har lært os i tidligere liv, det får vi så at sige fra æren. Det kommer direkte til os med meget kort indlæring. Og jeg må jo sige, at jeg kan også se, at jeg har haft elever, som jeg kan huske, at jeg havde en ung mand engang. Han havde de her basale køretimer. Så fik han taget teoriprøve. Som regel har eleverne en pause. Når de så kommer med en teoriprøve i hånden og siger, nu er bestået, så booker jeg en praktisk prøve, så begynder vi at træne til det. Og allerede fra starten, første køretime, hvor eleverne normalt sidder ret nervøse, fordi de tror, de har ansvaret. Det har de så ikke, men det er mig, der har det. Men der kørte han så faktisk rimelig godt. Så stillede han til anden køretime. Og så begyndte han at køre meget bedre og langt, langt over niveau. Så spurgte han ham bagefter, da køretimen sluttede. Så siger man, har du været ude og køre bil? Eller er der nogen, der gør, selv med forældre, der kører ud på motorvejen med elever, der ikke har kørekort, og der findes mange varianter af det her. Men så sagde han, nej, og jeg var meget oprigtig, jeg kunne høre stolpåren sagde, nej, jeg satte mig bare ned i min stol derhjemme, og så sad jeg sådan og forestillede mig, hvad jeg skulle gøre. Og det egentlig var det sådan en visualiseringsøvelse, en bevidst intelligensmæssig træning. Og så tænkte jeg, hvad skal jeg gøre nu? Og så skifte gear, og så kigge der, og kigge der, og blinke. Og det sad han, det havde han gjort et par gange. Og så kunne han stort set køre bil. Og efter lovpakken, havde han jo, tror jeg, 2 ekstra timer eller sådan noget. Og jeg anbefalede, at han så nok fik 3, for at være helt sikker. Men han bestod på de der 2 køretimer. Og så kan man så sige, at jeg har en meget stærk fornemmelse af, at han har kunnet køre bil før. Ja, kan du se det? Han har noget med sig. Ja, nemlig. Så man kan se, at også det, at der findes jo nogle børn, som er de rene genier i at spille musik. Jeg har snart at hoppe op på en cykel og cykle. Ja, ja, det er det. Der findes jo alle mulige former for talenter, ikke? Og hvis vi så skal se til det, der lige er mit univers her, eller det er jo så ved at være passé, jeg er jo blevet pensionist, men jeg arbejder stadig lidt som kørelærer, så skriver Martinus jo her, og det er i logik kapitel 94. Nu vil man måske indvende, at man bag alle fysiske redskaber ser en synlig benytter. Bag bilen ser man en bilist, bag skrivemaskinen en skriver, bag bogen en læser. Men er det nu rigtigt? At se bilisten, at se skriveren, at se læseren, er det samme som at se den virkelige benytter af bilen? Er det det samme som at se den virkelige benytter af bilen, skrivemaskinen eller bogen? Nej, absolut ikke. Det vi direkte ser er ikke benytteren, men stadig kun dennes redskaber. Ligesom bilen ikke er bilisten, men kun et befordringsmiddel for denne, således at det vi ser af bilisten, nemlig hans fysiske leve eller organisme, heller ikke bilisten, men kun hans orienterings- eller manifestationsredskaber på det fysiske plan. Dette redskab i tilknytning til bilen, i tilknytning til skrivemaskinen eller i tilknytning til en bog, er det, vi henholdsvis kalder bilisten, skriveren og læseren. Og de nævnte udtryk er således i virkeligheden kun redskabsudtryk på samme måde som økse, kniv og spade osv. Man kan se, det her foredrag egner sig måske mere til nogen, som ikke kender Martinus' værker og det tredje til mennesker. Så hvor har vi den åndelige verden henne, og hvor har vi den fysiske? Det synes jeg er noget, der sådan har spillet rundt i mit hoved et stykke tid. Så jeg kan se, det som en prøvesagkyndig kigger efter til en køreprøve, det er, om det indlærte materiale kun sidder oppe i hovedet, eller er integreret i hele organismen. Og jeg kan nævne et eksempel. Jeg havde en ung mand, en tidlig flygtning fra
Irak, Abdul, og han havde jo forladt hele sin familie og famlede noget rundt i verden, og han så mig jo ligesom sådan en onkel eller en eller anden form for vejleder, og han, altså vi havde det hyggeligt sammen, så han fik vældig stor tillid til mig og spurgte mig om mange personlige ting og også om religiøse ting, og jeg sagde til ham, altså hygge med det der kristendom og islam, islam, ved du hvad, det der sidder over regionerne, det er jo én Gud. Og det var han vældig glad for. Altså, så følte han ikke den der splittelse, som han følte som værende en marginalgruppe. Så det kunne han jo godt bruge, så vi kom faktisk langt ind på livet af hinanden. Han spurgte mig om mange ting, fordi han havde ingen familie. Men så tog han jo noget med sig fra sin egen kultur. Og det, han var meget sådan, sød og meget charmerende ung mand. Og det tror jeg nok, han havde klaret sig ret meget på en del gange, hvor det sådan gyngede lidt med, om han nu kunne tænke det rigtigt eller sådan noget. Men jeg sagde, Abdul, det går ikke her. Du skal lære tingene ordentligt. Og han, da vi så skulle til køreprøve, så planlægger nogle køretimer med ham. Og så melder han sådan fra, og så siger, det kan du ikke. Altså, men så småsmede han mig sådan lidt. Altså, og så sagde han, ja, men ved du hvad, jeg tager et helligt bad om morgenen. Ifølge hans tradition, så kunne man bade på en bestemt måde. Det ville bringe en lykke i løbet af dagen. Jeg siger, Abdul, det går ikke her, du, min ven. Du tager de nødvendige køretimer, du skal tænke på, at du kan jo komme til at køre folk ned og lave ulykker og sådan noget, og den bed ikke lige helt på med det samme. Han dumpede sig, og det havde jeg forventet. Og så sagde jeg til ham, nu må du vælge, du må tage en anden kørelærer, det er du fri til, men hvis jeg skal hjælpe dig med at få kørekort, så tager du det antal timer, jeg siger til dig. Og du får selv valgt, at du må gerne gå tage en anden kørelærer nu, bare du betaler for de køretimer, du har haft. Og han vil så gerne blive. Så planlagde vi antal køretimer, og så begynder han at vælge fra. Altså, fordi til synligheden, så har han jo rettet sagen efter, hvad jeg sagde, men så begynder han at småsnyde. Og så sagde jeg, ved du hvad, jeg aflyser den køreprøve der, det vil jeg ikke, det vil jeg simpelthen ikke finde mig i. Så glødede der 100 sms'er frem og tilbage, og så måtte jeg sige, ved du hvad, altså, nu opfører du som en dreng, du opfører ikke som en voksen mand. Og så stoppede det. Jeg aflyste køreprøven. Og der tror jeg nok, altså, der havde jeg så haft så meget fat i at fastholde hans moral. Og specielt den sidste besked der, det kunne han godt se. Og han, så tog han sig sammen, jeg bestilte en ny køreprøve, han fik de køretimer, som jeg havde sagt, og han lagde sit liv helt om. Så nogle gange skal man ud i, altså, nogle lidt hårde dialoger, men altså, jeg har jo ikke kaldt ham noget ubehageligt. Jeg har bare sagt til ham, hvor mine grænser var henne, og hvor grænserne for, at andre ikke kom til skade, var henne. Men jeg måtte holde meget fast i det, jeg gjorde, og jeg måtte til sidst skrive til ham, at du opfører dig som en dreng, du opfører dig ikke som voksen mand. Og det tror jeg dæmmer. Og så sagde han til mig, ja, nu er jeg holdt op med at ryge hash. Og så i stedet for, at han havde sådan nogle forblommede, fuldstændig urealistiske idéer om at blive akademiker, så valgte han sig på VVS-linjen på Hillerød, et teknisk skole, og det kørte rundt her. Så nogle gange skal der kriser til, og jeg var jo så lidt udløsende krise i det her. Så fordi, da jeg nu har den her dialog med ham, så må jeg jo prøve at forklare ham, hvad det er. Altså, han kan ikke snyde sig igennem det. Altså, og du bliver nødt til at lære det ordentligt. Fordi, så sagde jeg til ham, den prøvesekyndige kan se, han kan se efter 5-10 minutter af din kørsel, så kan han se, om du har styr på det. Ja, det troede han ikke på. Og så måtte jeg jo, altså nu havde jeg jo, jeg gjorde ret meget for at hjælpe ham, må man så sige, ikke? Altså selvom det var ret besværligt, men altså, det synes jeg okay, nu var han kommet ind på mit virkefelt, så måtte jeg jo virkelig stramme mig ind. Og jeg måtte jo virkelig ud i periferien af det her, og så siger jeg, lige pludselig kom det ud af munden på ham, Abdul,
Den prøvesagkyndige kan se ind i din sjæl. Men det kan han. Han kan se, hvad du tænker. Hvordan kan han se det? Jamen, det kan han se i den måde, du manøvrerer bilen på. Fordi det tankemateriale, du har liggende i din bevidsthed, det udmønter sig i, hvordan du manøvrerer bilen. Og han kigger efter, om det er indlært, ikke på A-niveau, B-niveau, men på et begyndende C-niveau. Du har ikke rutine, du behøver ikke at have rutine, når du får dit kørekort, men du får det ikke, før du har et begyndende C-niveau. Fordi ellers er du til fare for dig selv og dine omgivelser. Og de passer på dig. Det er jo ikke sådan en stor ond onkel, der står og vil straffe dig. Det er en, der vil passe på dig, og vil passe på dine medmennesker. Og det må man så sige, kan vi se det i andre af livets sammenhæng? Kan man se ind i hinandens sjæl? Ikke umiddelbart, men når vi har kendt andre mennesker et stykke tid, så kan vi se, hvordan de over længere tid håndterer forskellige oplevelser, forskellige møder med andre mennesker, forskellige møder i forhold til arbejdsopgaver, i forhold til livsførelse, i forhold til at være samfundsborger, i forhold til at vedligeholde deres krop, eller vedligeholde et kærligt forhold til deres medmennesker. Det kan man se efter et stykke tid. Det var faktisk, når jeg helt skulle ud i den der forklaring på, hvad der var hvad, så må jeg sige, at det synes jeg faktisk var en spændende ny erkendelse for mig selv, at jeg havde så svær en situation, jeg skulle løse her. Men jeg må jo sige, at det er jo det, som sker. Vi kan se ind i hinandens sjæl. Og det kan man selvfølgelig se, at ifølge det her af Martinus' symboler, som jo også Martinus' symboler er jo en visualisering af de lovmæssigheder, som findes i verdensalltet. Det er jo visualiseringer af lovmæssigheder. Så man kan se her, at når vi kommer frem i udviklingen, vi har planteriget, vi har dyreriget, og vi har det rigtige menneskerige, og efterhånden, som vi bevæger os længere herfra, så får vi, I kan se, den gule her, som har med følelser at gøre, den vokser her, og den har sit kulmination i det rigtige menneskerige. Det er jo den, der gør, at jeg i forhold til elever kan se meget stor forskel på, hvor svært det er, og opfordrer til, at der bliver kørt sikkert. Og en af de ting, der er centralt i at køre bil, det er, at man orienterer sig. Det vil sige, at man kigger rigtig, rigtig meget ud til højre og venstre, for at se efter, hvor er de andre, hvor meget fart har de på, og i hvilken retning er de på vej i. Så kan man sammenligne med livets forhold i almindelighed? Det kan man sagtens. Det kan man sagtens. Hvor er de andre mennesker henne? Hvad laver de? Hvad er deres mål? Hvor bevæger de sig hen af? Er vi på kollisionskurs? Fordi hvis man er på kollisionskurs i en bil, og man ser det tidligt, fordi man orienterer sig, hvad kan man så gøre? Så kan man afbryde det. Det var det sidste. At alt er såre godt. Tak for det. Kan vi tage spørgsmålet med det samme? Ja, det var fint. Der er ikke så mange spørgsmål, kan jeg forestille mig, fordi min foredrag, Jan bad mig om at holde for det her lige for en uge siden, og det er et, jeg har holdt for et år siden. Så det ligger jo, må man sige, nok til en lidt anden målgruppe.
Men jeg synes jo, det er mange sjove ting, som måske nogle af mine jagttagelser også kunne være sjove for jer at høre igen. Jeg synes, det var genialt. Jens Hult. Ved du noget om, hvornår Mathias skal køre? Han havde vist ikke den over i England, men på grund af nogle fragtpapirer, så havde han det. Okay, ja. Så var det ikke meningen, han skulle have. Nej. Men det kan godt være, at han havde en bil, men den ikke kører på. Ja, det ved jeg så, ja. Ja, det ved jeg ikke lige. Altså, jeg ved, Erik Weirau, han havde sådan en Volvo 544, da han var yngre, og den kørte han rigtig, rigtig meget rundt med Martinus i alle mulige ting, og han var ligesom sådan lidt privat chauffør, men der var Martinus selvfølgelig også ældre, ikke? Men det gjorde han stillede op hver gang Martinus skulle ikke eller andet, og han sagde bare, jamen bare sig til, så kom han rullende, og men som yngre har han, ja det er vist rigtigt, jeg tror nok i Martinus, som vi kendte ham i den bog der tror jeg nok, at der er et eller andet sted, der står noget med, at han havde kørekort, ja, det er rigtigt, og han gav, så på et tidspunkt, da jeg ved ikke lige, om han ikke selv ville køre mere, men så gav han vist bilen væk, har jeg hørt. Hanne, vil du spørge om noget? Nej, jeg vil bare sige, det var genialt. Du brugte ordet sjæl netop over for den dreng, der troede, at vi har vasket sig på en bestemt måde. Så. Ja, jo, men er vi ude i impulser fra det andet og det tredje testamente, eller nu er det så islam? Ja. Men det er jo en instinktbåret religion. Der er ikke, den er jo ikke præget af analyse, fordi at det er der, det store spring kommer, der hvor vi også ser de her trafikuheld og kulminerer. Politiet satte sig sørme ned, analyserede, og de tænkte sig om og lavede samlede rapporter sammen om færdselsuheld. Hvert færdselsuheld bliver registreret, der bliver lavet en rapport. Hvorfor er det sket? Hvordan kan vi undgå det? Men der kom en analyseenhed ind i at løse et problem. Kan du se det? Og hvis man ser tilbage på flytrafikken, den blev jo sådan, kan man sige, mere benyttet fra 50'erne frem. Men hvis man ser på de første 20 år af flytrafikken, så faldt der rigtig mange fly ned. Og mange politikere og sportsstjerner, folk der fløj meget, døde, fordi der faldt rigtig mange ned. Så fandt han jo ud af at forbedre det. Og nu findes der jo meget, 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 meget sikre flymaskiner, som jo meget, meget, meget sjældent falder med. Ja. Ej, det var for at komme tilbage til ham, det er fra Eritrea eller Irak, eller hvad det var. Har I ikke også været ude for, at de vil betale politiet for at få kørekortet? Jo. Altså, jeg har da været ude for nogen, der troede, de kunne betale for at bestå en eksamen. Ja. Altså, de slet ikke fat, det kunne lade sig gøre. Nej, så må man sige, at det niveau er vores kultur er nået til. Altså af ubestikkelighed, i hvert fald de led, og så altså, kan være nogle andre steder i erhvervslivet, hvor man bestikker sig lidt fra, men i de offentlige myndigheder, der er det sådan, at jeg havde engang en afrikansk elev, han sagde, når man så kører på det, så skal man aflevere sit pas, og så siger han, hvis nu jeg lægger 500 kroner eller 1000 kroner ind i passet, tror du ikke, det hjælper? Ja. Det kan jeg godt sige dig. Nu skal du videre med at passe på, du får ellers havner du skidte. Altså, og der må man sige, at lige de led af hele retsvæsenet, det fungerer. Altså, der er ikke nogen slinger i valsen, og man kan ikke komme igennem noget fumleri. Og de endda... Nå, men jeg tænkte på, de kan ikke bestå, de er vokset op i en anden kultur. Ja, det er det. Altså, der er nogen mand... De tror bare, hvis du siger nej, så er det fordi, det er tilbudt for lidt. Ja. Det er det. Altså Abdul troede jo, at han kunne charme sig lidt til det, fordi han var, han kunne være vældig charmerende og vældig sød og sådan. Men der er det. Man kan også se forskel på, hvordan i verden kulturen er. Jeg havde engang en kvinde fra Letland, som hun var blevet kæreste med en dansk mand, og så skulle de gifte sig.